skal stikke vores nabo, hvis han gør noget, han ikke må. De siger, at polerne smelter, at moder jord snakker magt, og de samme folk siger, at vi ikke bruger penge nok. Og pludselig er vi dem, der ikke kan kende vores næste hjem, vores De siger, vi skal tage.